har nedbrudt til et, hvor man kan lige se en lille smule af det røde farve der, men meget af det er sådan mørk, brun og sort. Mm. Det er, hvad vi kalder en patina. Tiden har gjort noget, har udsat en proces i gang, som vi kan ikke ændre. Nej. Og det er noget, som vi skal acceptere. Ja. Vi kan ikke pludselig nu male en klar myniefarve, som det er, som en orange rød farve. Det vil sige helt forkert. Ja. Og derfor også, de streger er ikke nogen steder er lidt blege nogen steder. Mm-hmm. Ansigtet er ikke helt tydeligt alle steder. Vi skal respektere, at det er tiden. Jamen også det med farven, jeg har indtryk af, at hvis man kom ind i kirken et par dage efter, det var blevet lavet, at så ville man næsten få chok, formodentlig. Jeg har malet sådan en maleri. Jeg har undervist på konservatorskolen for mange år siden. Men den første hold, jeg havde på konservatorskolen, det var et hold, hvor vi kørte ud til Avnsø. Avnsø er et kirke, som ligger mod Kalmborg, når man er på vejen her. Det er ikke så langt væk herfra. Det er en øde kirke. Man bruger den ikke længere. Den var forladt i 30'erne, og de byggede en ny Avnsø kirke, 1 kilometer væk. Ja. Den gamle kirke har aldrig fået elektricitet, den er ikke fornyet eller noget. Og jeg fik lov at bruge den som et objekt til at undervise. Og mine studerende, jeg underviste dem, hvordan man har malet. Og vi brugte ikke sådan en færdiglært. Vi brugte pigmenter, som de skulle male, som de skulle forberede deres farver og sådan og blande med salt og sådan. Og så malede de en efterligning af malerier fra Brændinge Kirke, som lå 6 kilometer væk. Ja. Så de kom først til Brændinge Kirke med deres skitser, og så malede de der Sankt Katharina, som bliver tortureret på forskellige måder. Mm. Og så de kom ind til Avnsø i kapellet der, og så malede de der. No. Og de står klart, som de farver er så stærke, at det er chok. Det er et chok, når de kommer der. Ja. Sådan var det. Sådan var det, som kalkmaleri stod meget, meget i det sorte linje. Det var sort. Det er nu, når man afdækker kalkmaleri. Det har vi set flere steder. At man deler farvelaget i to, for den halvdel af farvelaget er fra bagsiden af kalkflaget. No. Så vi har i Sanderum Kirke, vi har en enestående situation, hvor hele overkalkningen, den skorpe, den hoppede ind. No. Så den var en mellemrum på 1 millimeter, og så kunne vi sætte en sprakkel ind. Og så vipper den ud, så hvor vi fik en stor flage på 30 cm, kvadratcentimeter, af den overkalk. Kan man det? Ja. Og det er den første gang i mit liv, hvor jeg havde. Ja. Og så kunne vi vende dem, og så havde vi et ansigt på bagsiden af, hvor den første... Men er det ikke det samme band med en lille... Nej, den her lille er et trukket af, hvor hele farven er. Det hele er trukket af fra oversiden. Ja. Men her var det den første overkalkning fra middelalderen. Den gang, hvor man siger, nu kan vi ikke. Nu må vi ikke have kalkmaleri. Nu er det måske sket efter middelalderen. Ja. Så kalker de, og så den griber lidt i toppen på farvelagene. Mm. Så når man fjerner kalklagen, så river det, så river man det der toppen af malerierne. Så malerierne, som står afdækket nu, er svækket. Ja. Så det er svækket. På grund af og så har de stået her i halvandet hundrede år eller lang tid nogle steder, og så er de yderligere svækket, så det er meget forskelligt, hvordan de så ud. Men det er jo trods alt sådan at man det er igen det der med, det er jo alt, altså at man har vel prøvet at gøre det, man troede var rigtigt på det tidspunkt. Og hele princippet ved at restaurere malerier var anderledes for 150 år siden, da man begyndte det. Så tænkte man, at malerierne skal tilbage. De har forestillet, hvordan de så ud. De skal helt tilbage, de oprindelige farver. Og så begyndte at male op. Så alt, som stod svagt her, fik et helt overmaling. Det gør vi ikke længere. Sådan en. Så mange kirker, når man går rundt og ser, at nogle af kalkmalerierne er
ser meget sådan en kunstig hårdt og sådan lidt, fordi det blev opmalet. Ja. Og så man gik væk fra den, man gjorde det i nogle 50 år eller nogle 80 år, og så man ændrede, principperne ændrede sig, fordi man kunne se, at det er, man begyndte at ligge mere vægt på autenticitet, at det er noget gammelt. Det skal ikke stå som det er nyt, som det så måske. Men i begyndelsen, det vigtigste var de billeder. De billeder var vigtige. Ja. Så man skulle se, at der står en Jesus der. Ja, ja. Jesus er korsfæstet. Hvordan det var med, det var autentisk. Ja, det var ikke, det var ikke vigtigt, at det var ikke autentisk. Nej. Men nu er det autentisk skal fremhæves. Ja. Så derfor er vi retuscherer op til maleriet.